nu siger du godt nok, at det bliver lunere, Lone, men det er altså slut med de rigtig varme aftener. I stedet for jer, så er det blevet mørkt, og man sidder der i sofaen og tænker, min stue, den skal måske se lidt anderledes ud. Og hvis man gør det, Louise Dorf, så har du en råd til, hvordan vi kommer i gang med det. Fordi man kan jo godt sidde i den der sofa og tænke, hvor skal jeg begynde? Ja. Hvor skal man begynde, hvis man gerne vil have noget inspiration? Jamen, det er i hvert fald også en af de spørgsmål, jeg altid får. Altså, det er det der sådan, jamen, jeg har den her stue, jeg har de pæne hvide vægge, jeg har min sofa, jeg har mit sofabord, men hvordan får jeg min personlige stil ind i det her? Og der vil jeg sige, altså, den første ting, som jeg i hvert fald altid anbefaler, det er, at man tager fat i de her boligblade, fordi godt være, at magasinbranchen har det lidt svært, men jeg vil sige, det der med at sidde og kigge i bladene og sidde og finde inspiration, det er altså en rigtig, rigtig god idé. Og jeg synes, at den måde, man skal gøre det på, det er, der er jo mange ting, man godt kan lide. Og det er jo det, der forvirrer en nogle gange. Der er jo mange forskellige stilarter. Men jeg synes, man skal begynde at klippe ud, altså, hvad er det for noget? Og så finder man langsomt ud af, jamen, der er faktisk mest sort-hvid. Altså, det er virkelig det, jeg godt kan lide. Eller der er meget pasteller, eller der er meget, i mit tilfælde, grå og blåt. Og så begynder man at kranse ind og sige, at der er nogle farver, jeg godt kan lide. Og så er der en anden ting, som jeg synes er rigtig godt, fordi så begynder man sådan at finde ud af, at jeg kan godt lide, at der er noget, der er rustikt, jeg kan godt lide noget, der er gråt, jeg kan lide noget, der er blåt. Og så går man på Pinterest. Og hvad er Pinterest? Jamen, Pinterest, det er sådan en opslagstavle, sådan en social medie, hvor folk kan pinde eller sætte op. Altså, i virkeligheden er det en opslagstavle. Hvis jeg billeder af det? Ja, der er et billede, ja, lige præcis, hvor man kan se, at jeg har på det her, har jeg søgt på noget gråt og blåt interiør. Så er der godt nok lige dukket noget lyserødt op i hjørnet, der må nok være en blå væg. Men så dukker der lige pludselig en masse billeder op af nogle af de stilarter, som jeg godt kan lide. Og det er super, super smart, fordi lige pludselig så får man en masse billeder. Det kan både være interiør, men det kan være møbler, man også kan søge på. Og så får man bare et rigtig godt overblik over, altså inspirationsoverblik. Og når man, smart. Og når man så har gjort det, man har simpelthen fundet farver, stil, ja. Der på Pinterest, ja. Og fået inspiration. Så har du også taget det her moodboard med. Ja. Og hvornår kommer det så ind? Ja, moodboard er nemlig rigtig smart, for som jeg sagde før, det der, når man så begynder man at klippe og tage billeder ud, og nogle af de billeder, jeg har med her, det er faktisk fra Pinterest, som jeg har fotokopieret, og så har jeg hængt op. Og langsomt så begynder der sådan danne sig et billede af, jamen jeg kan godt lide det her lidt rustikke, det der nordiske. Jeg kan godt lide noget naturmaterialer, altså jeg kan godt lide, når det er bomuld eller uld. Og så er det sådan langsomt at finde ud af, at nu har jeg for eksempel, kan man sige, jeg fandt det her i et blad, som også passer meget godt til det her. Det er, at jeg kan godt lide, at der er nogle sådan industrielle looks sammen med det her hyggelige og rå. Og så har jeg fundet ud af, at IKEA for eksempel, de har en stol, der passer, men jeg kan stadigvæk godt lide det rustikke, så derfor så har jeg det her. Rustikkebord. Så kombinationen af de to ting kan jeg enormt godt lide. Så stille og roligt får man kranset sig ind på det. Og hvordan kommer man så videre fra sit moodboard? Fordi det ser meget flot ud. Jamen der gør man det, at man siger, jamen jeg kan så se, når jeg har været på Pinterest, og jeg har været, at jeg kan faktisk godt lide, der er vægfarve på. Jeg kan godt lide, at det bliver lidt mørkt og lidt hyggeligt. Jamen så går jeg jo, begynder jeg at finde nogle, her har jeg lige taget nogle farveprøver. Det kan også være her, jeg har lige været en tur i farvehandleren. Og så finder jeg ud af, jamen det er de her farver. Det vil sige, okay, der er noget, der tyder på, at en vægfarve, den vil være rigtig, rigtig god. Og så starter jeg simpelthen bare med at male min væg, og så begynder man langsomt at bygge op på den måde. Der findes jo også forskellige boligtyper, alt efter hvornår de er bygget, for eksempel. Ja. Hvordan finder man ud af, hvilken stil, der passer ind i 70'er-boligen, ind i murmestervillaen fra 30'erne, eller i den nymoderne lejlighed, der er blevet opført sidste år? Altså, jeg er ret overbevist om, at hvis man køber et hus, så vælger man et hus ud fra den smag, man har, og så kommer det automatisk til at passe ret godt sammen. Jeg tror, der er meget få, der køber en Patricia Villa, og så putter 70'er-stil ind. Så jeg tror, på den måde kommer det til at hænge meget godt sammen med, at man vælger sin bolig ud fra den stil, man godt kan lide. Så det er jo lidt det samme. Men jeg synes, at man man skal i virkeligheden, så synes jeg, at man skal ikke nødvendigvis med boligindretning på den måde sige, men jeg vil gerne være moderne, eller jeg vil gerne følge tendenserne, fordi jeg tror ikke på, at man føler sig hjemme i sin egen lille rede. Så. Men det kan jo ikke undgås, at man selvfølgelig er inspireret, derfor bliver det jo tit alligevel noget, der er en tendens i tiden. Men alligevel så lidt fif en tendens i tiden. Har du lidt fif til, hvordan man også kan vælge et eller andet, der kan holde mere end en sæson? Jamen, jeg synes jo, at man skal have de her basismøbler. Jeg har for eksempel selv, mit sommerhus, det er sådan et sted, der bevæger sig meget. Men der har jeg nogle basismøbler. Altså, jeg har ligesom alle mine møbler faktisk hvide deroppe. Fordi
jeg kan godt lide, at jeg har mange farver. Så det der med ligesom at sige, at man har nogle basismøbler, så kan du altid skifte farver ud og putte nye tekstiler og putte nye tilbehør. Men basismøblerne, det er altså en rigtig god idé at have, synes jeg. Lad det være sidste ord med basismøbler, det kunne jeg godt lide. Tak for din gode råd, Louise. Tak fordi du kom.